Har du set den der politivideo, der kom for 11 timer siden? Nej, det har jeg ikke. Jeg sad og overvejede, om jeg skulle se det politi, halløj. Politi. Men Abe, kan du linke den der politivideo, fordi du sådan har du set den politivideo, der kom ud for 7 timer siden? Jeg sådan, nej. Hvad er det for en? Det er ikke en, jeg har her, er det? Eller hvad? Skal vi se noget police her, folkens? Lad os lige gøre det. Det er lang tid siden. Under en måned i Randers, og jeg har ringet til 112 for første gang, så lige alligevel. Nå, hvad så? Klaxa, var der nogen, der kørte fuld på knaller? Eller hvad skete der? Jo, Christian, det er det samme. Den her frisyre passer meget bedre til ham. Christian, her der ser du helt voksen ud, i stedet for det der slikhår der. Nogen har fuldt en bil af noget af vejen. Nå for helvede. Ja, det er heller ikke så lang tid siden, jeg måtte ringe til politiet på grund af det. I'm a snitch on your ass, yeah, I'm a snitch. Hang, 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 hang. Nu skal vi se en fartbølle, der ender bag lås og slå. Vi er i Sydøstjyllands politikreds. Vi er på vej ned på motorvejen ved Givskud. Og året er 1983. Eller cirka deromkring. Jeg kører i min traktor. Altså, hvad er det for en bil? Vi har fået en melding om en sort Audi, der kører rigtig stærkt. Audien skulle befinde sig i nogenlunde det område, hvor vi er. I det, vi kommer ned på motorvejen, der ser vi rent faktisk en sort Audi køre langt ude i horisonten. Der kan jeg se, om ligger lidt blød. Er i gang med at overhale en lastbil. Ja. Godt lige for sminket den der campingvogn ind til siden. Lige så snart campingvogn. Jeg kan godt lige sådan også, de bruger sådan noget reelt 45 sekunder på den her sekvens med at tale om den her campingvogn, og at ting tager tid og sådan noget, ikke? Og det er legit sådan noget, ting tager tid, og det altså de er fanget bagved den i sådan noget 5 sekunder. Er færdig med at overhale. Er det virkelig? Normalt eller unormalt? Vi træder speederen i bund, og det bliver vi nødt til, for nu kan vi ikke se Audien mere. Okay, så er den bare, nede for, sådan hen over bjerget hernede. Og så var den lige der, så var den 3 biler længere henne. Åh, okay. Det er også. For at få indhentet den her Audi, der kommer vi op og kører op mod 2. Vi får ikke lavet en hastighedsmåling direkte fra videobilen. Og jeg tror simpelthen, at årsagen skal findes i, at min kollega i videobilen her har travlt med at holde øje med trafikken omkring ham og den høje hastighed, han kører med. Så er der altså ikke tid til at trykke på 1000 forskellige knapper. Der er ikke så meget trafik omkring ham, så nu føler han godt, at han kan forsvare at lave hastighedsmåling direkte fra videobilen. Jeg synes umiddelbart ikke, at jeg kan sige noget godt om den kørsel her overhovedet. Altså, han kører for stærkt. Han er der inde mellem linjerne. Men han har altså også svært ved at holde sig i sin egen vognbane. Nå. Og det der med at vise af, når man skal skifte vognbane, det er heller ikke rigtig noget, han bruger. Den viser, han kører 182 km i timen i gennemsnit, hvor han må køre 130. Så han har flere gange ligget langt over. Okay, han må køre 130. Han kommer blæsende frem med 220 km i timen frem mod noget forankørende trafik. Er det der, han skulle have lavet målet? Han siger sig selv, at han skal op og stå på bremsen for at stoppe den her Audi, ikke han brasser ind i den. Når man klassisk kører med så høj hastighed, og måske ikke er trænet, som min kollega er, så kommer man ud på nogle situationer, hvor man bliver udfordret på sin køreteknik og sine evner som bilist. De siger det samme hver gang. Lad os bare se, om han kører galt, eller ryger fængsel, eller at de fanger ham altså. Inden føreren af Audien her får lavet mere ravage, så aktiverer vi videobilens blå blink og udrykningshorn. Vi kører op på siden af ham for virkelig at synliggøre, at det her det er politiet. Du skal stoppe. Det forstår han heldigvis, og han reagerer også på det. Da sagen kom for retten, fik han betinget frakendelse af kørekortet og en fængselsdom. Også i sne og slud, der skal politien altså ud. Wow, det var virkelig, virkelig godt sagt det der. Også i sne og slud, der skal politien ud. Den har han bare gået og ventet på, at han kunne fyre af. Vi kører på landevejen nordøst for Aalborg. Så er det nu. Her der er vi ude til en mand, der har kørt en handicappet ned. What the fuck, bro? Selvom det er forår, for det er det den her dag, så er det sne. Og der er frost, og er man ikke trænet til at køre den under de her forhold her, med den hastighed her, så bliver det i den grad farligt. Bilen, ja, okay. Vi laver hastighedsmåling på, er en grå Golf. Men lige Stefan, hvad årstal var det, du sagde det var? Du sagde det var 2011. Eller cirka det tror jeg altså ikke, det var. Nej, det er 18, din clown. Det er 18, din clown, det her. Det hele fra 18. Det der fra 02. Under sådan et vejrforhold. Som om de bare for lige fyre 20 år gamle klip lige pludselig. Men det må så være, altså år, måned, dag. Fordi hvis han siger det forår, så kan det ikke være den 2. februar. Eller 3. februar. Du er sgu da smart, mand! Jeg snakker helt pænt. Vi laver hastighedsmålen på en rå Golf. Og for vi kan indhente den, bliver vi nødt til at køre op med 180 km i timen. Selv jeg bliver sådan lidt, 180. Det er sjovt, prøv at se det her. Det er sådan, der kører de 180, ikke? Det ligner legit, at han kører sådan noget 60. Meter i timen. Ayo, Linse Kessler. Tak fordi du follow, velkommen til. Som det er her, så er det sådan, stor at man fan. Er opmærksom på den dæktype, man har. Når der er sne på vejbanen, ja, så bliver den glattere. Dækkende og så underlaget. Og det vil sige, at det er sneens friktion, der bestemmer.
Og i tilfælde med sne, så er vi nede på, eller så kan vi sige... Så er det faktisk et koldt element, og det gør simpelthen, at det bliver glat på vejen. Åh, så er der grafik her. Det vi har valgt at vise i animationen, det er den uheldige kombination af for høj hastighed, eller for lidt grip. Og det er jo egentlig grip. Ganske almindelig venstre sving, som normalt ikke vil betyde noget som helst. Og det er en lille bitte afvandingsgrøft, som er på højre side af vejen. Og der går det helt galt. Der bliver al energien omsat til rotationsenergi. Og den person, der sidder derinde i, han får en tur, han aldrig vil glemme. Så anime. En tur, han aldrig vil glemme. Det lyder fedt. Det vil jeg gøre nu. Det er jo ikke som i tørretum, den kører stille og roligt rundt. Det er med hop og spring. Det ser da rimelig stille ud, det der. Et eller andet sted. Okay, skal vi lige ind på unitraffic.se? Vi afslutter hastighedsmålingen. Den viser, at han kører 117 km i timen, hvor det er tilladt at køre 80. Det her, det går alt for hurtigt. Så der er en airbag i sideruden. Lige efter, så starter jeg tror, jeg skal. Jeg tror, de sidder over i... Jeg tror ikke, de sidder sådan i ruden. Så sidder de måske i det, der hedder A-stolpen. Det er den i det her tilfælde. Måske sidder der en der. Men det kan også så sidder være, der selvfølgelig en i rattet, eller ved rattet. Du sprang ned i din skulder. Okay, Line, har du kørt galt på et tidspunkt, eller hvad? Ja, okay. Det har jeg 100% hørt om før, det her. Skrev selv god bedring dengang. Selvfølgelig gjorde jeg det. Jeg håber, du er kommet dig godt over det. Det var en værre omgang. Det er derfor, jeg er bange, når du kører friskt. Jeg kører ikke friskt. Nu kommer vi ind i en by. Og ind i byen her, du der kører må man køre 60 km. Jeg kører Københavnerkørsel, Line. Ikke det der... Han kører langt. Der skal man altså lige være vågen. Der skal man altså bare være vågen. Man kan ikke sådan sove og køre, ligesom I gør i Jylland. Hvor det er bare slumrefest. Og den viser 99. Og det er simpelthen fordi, den er maxet ud. Den kan ikke måle højere end 99. Den kan ikke måle højere. Jyllands kørsel er sgu da værst. Ja, værst. Det har du ret i. Kører værst i hvert fald. Ja, i lige måde, Linse Kessler. Konto oprettet for 9 minutter siden. Fuck, hvor fedt, du endelig er kommet på Twitch, Linse. Ærligt, jeg elskede, da du slog ham der mishandlede sin hund. Baby, you need to be pregnant, you fat man! Fuck, jeg var fan. Fucking chef, han lige maxer den ud. Overvej at køre forbi sådan en der fartmåler, ikke max den ud. Fuck, du kører dårligt så. Fuck, du kører langsomt. Københavnerkørsel, det betyder bare, at når der stadig er grøn, og den måske lige er blevet gul, så kan du godt lige nå det. Og så sidder Line bare sådan her. Fordi hun engang sådan har ramt en gren. Hvorfor skal jeg vente på en lygte? Og det viser faktisk, at bilisten kører med en hastighed af 128 km i timen, hvor man kører 80. Det er for meget. Vi starter endnu en hastighedsmåling, og det gør vi simpelthen, fordi nu kører vi inde i en zone, hvor der er 60 km. De stopper ham, når de ved, at han er så travlt. Præcis. Det skulle da være, at han skal nå et eller andet vigtigt, altså. Kort efter, så tænkt på nogle andre end jeg selv. Vi tænder videobilens blå blink. Han standser lige med det samme, holder ind til siden. Det var rart. Og så ender med, at han får en...